Hej og velkommen til Røgvandrapporten. I dag der er vi tilbage med endnu en grejtest. Ja. I dag skal vi teste knive og dolke. Knive og dolke. Og vi skal teste på lidt forskellige parametre. Vi skal teste på snithed, snitteegenskaber. Vi skal teste, ja, det er et godt ord. Ergonomi, om den er praktisk at have med. Ja, handiness. Der er en fjerde ting. Om den er farlig. Nej, om den er farlig. Det er meget vigtigt, jeg ved, men kniv er farlig. Ja. Ja, vi har taget forskellige knive med. Vi har taget en smørkniv med. Og en biltimerdolk, eller en bilidolk. En multitool. Og en køkkenkniv. Og en high quality dolk. Skal vi starte med køkkenkniven? Nej, undskyld, smørkniven. Snithed. Yep. Snitter du? Du skal ikke bøje den, eller hvad er det? Den var bøjet foran, den er men jeg, bøjet kan ikke, jeg kan jo ikke lade være med at bøje den. Så kan jeg ikke skære. Der er lang vej til en ske i hvert fald. Ja, det må man sige. Kan I se? En beauty video. Har den lige noget at fange fokus på? Ja, det er dårligt. Jeg ville godt nok være ked af at få udleveret en smørkniv, hvis jeg skulle snitte en palet eller en smørkniv eller noget til aftensmaden. Den er ikke ergonomi. Den er irriterende. Den er mega lille. Måske bedre end pusling af tumling af hånd, men den er mega lille. Man det kan jeg lige med ikke, den. Nej, det er så også, den er lille. Jeg har en pusling af tumling i hånd. den er ikke god at holde ved. Nej. Også den er mega kantet og sådan noget. Ja, det gør den er mega slet ikke at holde ved. Dårlig ergonomi. Er den farlig? Det er den ikke. Overhovedet ikke. Den kan ikke engang skære i den. Der. Nej. Den kan faktisk ikke rigtig så meget. Er den handy? Ja, det er sådan en kniv, man kan have med i en plastikpose. Ja. Man kan sikkert, hvis man bare skal have en smørkniv, gå i genbrug og finde den til 1 kroner eller sådan noget. Og ja. Man kan sikkert også finde en fabriksny butik til 5 kroner og 10 kroner. En fabriksny butik? 100 kroner. En fabriksny i en butik. Nå. Så hvad skal vi give den i forhold til at være en kniv og en dolk? Ja. I forhold til at være en dolk? Så er den rigtig dårlig. Der er den rigtig, rigtig ringe. En? Ja. En profil. Yes. Skal vi tage køkken? Nå, køkkenkniven, det kan vi også godt. Nå, vi har fundet køkkenhiven frem. Ja, vi skal starte med at teste, om den kan snit. Ja. Den kan godt snit. Den kan godt snit? Den kan godt snit. Og der sker der noget. Nu er bakken i hvert fald røget af. Ja. Det var så også bakken, den kunne snit. Okay. Nu begynder det at blive lidt svært. Men den kom ind til, at der var tre. Det er flot. Det er bedre end smørkniven. Men ja, meget bedre. Jeg havde ikke forventet, den ville kunne. Nej. Skære så meget. Er den ergonomisk? Den er i hvert fald... Jeg synes, den var rar. Længder bedre at holde ved. Ja. Den anden. Der er også lidt... fingerudformning her. Men den er god at holde ved. Ja. En god tommelfinger på plads. Den er også kold om vinteren. Er den praktisk at have med? Ja, det er en meget langt. Det er meget langt blade, kniv. Ja. Og der følger jo ikke nogen skide med til den, når man køber den. Det er sikkert kun det plastik, man får den i. Ja. Og det gemmer man jo ikke. Man ligger den bare i køkkenskuffen. Er den farlig? Den er meget farlig. Altså, det vil være uforsvarligt at have den her i en altså i noget som helst. Man må godt have den i køkkenskuffen. Man må gerne have den i køkkenskuffen. Man kan også have den. Altså den her køkkenkniv. Den her køkkenkniv tror jeg har været billig. Det kan man sikkert også få fra en 50'er i et stort blåt varehus med gul skrift på. Man kan også få dem til flere tusind kroner og japanske knive og sådan noget. De er sikkert også bedre til at snit. Hvad skal vi give? Hvor mange propeller skal den her? En. Nej. Halvanden. Fordi den kunne snit lidt mere. Ja, den kan snit mere, men den er væsentligt mindre praktisk at have med, hvis man absolut skal have med. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Så skal den måske kun have én. Ja. Én propel. Én propel. Hvad skal vi nu? Multitool. Jeg har frygtelig mange gange, at hvad er det, hun tager en kniv ud af den blok derovre. Kan den snitte? Hvad foregår der, Albert? Den snitter jo ikke. Den er fuldstændig flad her jo. Den snitter lidt længere ned end køkkenkniven. Den er i hvert fald ikke skarp. Nej, men det så tror jeg, kan være, at du skal også... Så det kan være, at du spørger mig at gøre det. Nej, det var faktisk... Jeg synes, det er det samme som køkkenkniven. Den kunne sikkert have været bedre. Ergonomi? Ergonomi, den er super ubehagelig at holde på. Er den det? Jeg synes, den er så nedvarm. Den er kæmpe. Ja. Det er så tyk håndtag. Den er for tyk. Ja. Selv til et par lidt større hænder. Praktik. Så er det jo også sådan her. Og så i lommen. Ja, så det er smart. Og så er den heller ikke så farlig, når den er derinde.
Det er den, oh ja. Og det er godt. Medmindre den er foldet ud, selvfølgelig. Ja, når den er foldet den sammen. Den er så sløv, så den kan ikke skære hul i dig alligevel. Nej. Sådan en multitool her, det kan man nemlig også anskaffe sig for meget forskellige beløb, alt efter hvilken kvalitet. Altså 50 kroner eller 100 kroner. Og man kan sikkert få nogle, der er rigtig dyre, hvis de kommer fra Toblerone-landet. Hvor mange propeller skal vi give den? Den er jo ikke væsentligt mange. Mere sikker end de andre, og væsentligt mere praktisk end de andre. Ja, men væsentligt dårlig. Også, ja. Jeg tror, den kunne have været god, hvis du havde holdt dem ved lige. 2,5? 2. Oh, det var ikke meget. Nej. Jeg er ikke fan. Okay. Jeg synes, den er irriterende at holde på. Okay, det er den. 2 propeller. 2 propeller, ja. Ja. Skal vi tage den her? Tag vi den blå kniv. Det er stainless steel. Kan se. Ja, det er godt at være det. Snit for Søren. Wow! Det går udenbart væsentligt bedre end med de andre. Og så nu er jeg ret dårlig til at snit. Så det er jo så også et par meter. Har du ikke taget dolkemærket? Den virker. Godt snittet. Jeg prøver lige at snitte lidt. Er det okay? Så snitter jeg den her fugleklæde af. Den kan jeg godt snitte. Den snitter virkelig fint. Ja. Eller noget finere end de andre i hvert fald. Ja, den er også en rigtig dolk, det der. Nå ja. Så det er jo også det positivt. Godt. Ja. Den er ret fed at holde på, synes jeg. Ja. Den er god. Der er god ergonomi. Selvom der er ikke så meget fingre på, men der er sådan en fingerstopper, ja. Så fingeren ikke, ikke kører ud i æggen. Den har god sådan rille-ting, så den... Ja, den har noget grip. Ja, sådan... Den holder godt fast så i den. Man så glider den, ikke ligesom glider på ikke, den her. Den glider hånden. Også selvom man ikke har handsker på. Nej, det er meget smart. Det er faktisk meget smart. Den kommer som den første af alle dem her i sådan en plastikskede. Ja, der kan vi også snakke lidt om den er farlig. Ja. Det gør den væsentligt mindre farlig, når den er nede sådan en. Ja, sådan. Så kan man ikke stikke nogen. Den sidder ikke voldsomt godt fast, men kunne da godt ryste den ud. Ej. Altså, sådan en kniv her, den koster... Hallo, ej, det kan du ikke. Jeg sidder lidt pusser næse. Sådan en kniv her, den koster lige omkring 100 kroner. Man kan finde den i sin lokale friluftsbutik eller jagtbutik til nogle billige penge i forhold til, hvad man får, tænker jeg. Hvad skal vi give den? Skal vi give den 3? Ja. Altså, den fungerer bare virkelig godt. Jeg er da meget glad for den. Ja. Jeg har lyst til sådan noget 3,5. Okay, vi giver den 3,5. 3,5. 3,5 propel. Pium, pium, pium. Fedt, mand. Let's move on. Til den sidste crazy dolk dræber. Ah. Den er tung. Er den tung? Den er ret tung. Prøv mærke. Åh, Jesus. Ja. Den er meget tung, faktisk. Ja. Så hvis man er sådan, der pakker let væk, så er den her jo bedre. Ja. Ja. Snit fra Søren. Den kan ikke snit. Ingen profil. Snit lige. Det kan jeg ikke lige overskue. Snit er faktisk ikke så godt, som den anden gjorde. Nej. Den skar ikke så godt, som jeg havde forventet. Eller snit ikke så godt, som jeg havde forventet. Altså, det var lidt bedre, at man lige lavede lidt kræfter i. Ja, men det der var jo bedre. Men ja, det andet var væsentligt bedre. Men til gengæld, så tager den et ret stort sådan, areal af gangen. Overfladeareal af gangen. Det er rigtigt. Så det går hurtigere, hvis man skal have snittet alt bakken af en pind. Den kommer også i en skede, ligesom den billige dolk. Det vil sige, at det gør den også mindre farlig. Den tager lidt bedre fast. Ja. Helt rigtigt, så får man et tændstål med, der sidder her. Og så er der en lille knivsliver her. Så det er jo godt, hvad Magnus ønsker mig at lege af med den. Og så i selve kniven, så er der sådan et bagstykke her, har jeg lyst til at kalde det, eller et eller andet mærkeligt. Den fungerer som en hammer, hvis man lige har et søm og i bænken, der sidder løst. Originalt er der også en nødfløjte med det. Ja, det er sådan en rigtig survival kniv. Ja. Der er også en fingerstopper, ligesom på den anden. Ja, der er også sådan og et greb til fingeren, ja. Et ladegreb. Ladegreb? Ladegreb. Der er en ladegreb på den her. Ligger godt. Den er tung. Den er tung. Der er god vægt i. Ja, det er både godt og skidt. Det er alt det, hvad man er til. Er den farlig? Er den farlig? Den er farlig. Altså, den er måske lidt mere voldsom end de andre. Jeg vil ikke give den der til en pilt. Nej, det vil jeg ikke. Det vil være væsentligt mere tryg ved at give den billige dolk til en pilt eller en tumling. Den her er dyr. Man betaler selvfølgelig for navnet og de der ekstra features og sådan noget, men den koster 900 kroner. What? Det er mange penge. Det er jo vanvittigt. Det er jo altså 9 af dem her. Det er jo et helt klassesæt næsten for en af dem her. Ej, det er virkelig mange penge. Jeg vil aldrig bruge 900 kroner på en dolk. Altså, skulle man godt nok bruge den meget. Ja, og jeg har ikke snittet siden jeg var tumling, så det Nej, så har det været lidt spild af penge. For mig. Ja. Hvor mange propeller skal vi give den?
For at være helt ærlig, jeg synes ikke, den var lige så meget værd som den. Synes du, den anden var bedre? Ja. Har du lyst til at give den 3? Ja. Så gør vi det. Så giver vi den 3. Jeg synes, jeg er enig. Men det var det. Der var ikke nogen dolke, der sådan scorede top karakter. Eller knive. Men den her billig en, den gjorde det alligevel til 3. propel. Ja, og det bliver grejtestens vinder. Ja. Så det er ikke altid, at man skal nødvendigvis ud og spendere 1000 kroner på en kniv. Man kan godt bare finde en til 100 kroner og være godt tilfreds med den. Ja. Ja. Især hvis man bare skal bruge den til sådan en normal lejerlivsbehov. Præcis. Hvis man bruger den 3-4 gange om året, så tror jeg, at det er helt fint til de fleste. Ja. Jamen det var alt for den her grejtest. Hvis I vil se, hvordan den her multitool klarer det over for andre multitools, så kan I klikke lige her. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej!